Raymond, hvad synes du om Jon Dahl som Morten Olsens første valg? Ha, den er gatter. Jeg er en lort. Nå. Alle ved, Morten Olsen har ansvar for hele Danmark. Derfor han skal tænke på Danmark og ikke sig selv. Jamen, han tænker da ikke på sig selv. Hvad mener du? Ha, se, han skal fokusere mere på spil og mindre på numse. Mindre numse? Ja, alle ved, Morten Olsen knapper Jon Dahl i røven. Okay. Jo, for ellers vil lever Jon Dahl på landsholdet, Janne. Så du synes Jon Dahl er dårlig lige frem? Ja, han er khatter, Janne, lort. Okay. Jon minder mig om Saharas ørken. Ingen mål. Totalt tør. Nå, men hvem kunne så erstatte Jon Dahl på landsholdet? Ha, ham fra Brøndby. Morten Donkey. Han er en bomber. Morten Duncan? Ja. Jamen, hvad er forskel på Jon Dahl og Duncan? Jo, hvor Jon Dahl viser numse, Donkey viser spil. Og hvor Jon Dahl er Morten Olsens kone, Donkey er krem. Det må jeg nok sige. Ja, se, så han er den bedste for Danmark. Så er mindre numse til Morten Olsen og mere spil til Danmark. Jamen, hvad mener du egentlig med det? Jeg mener, ind med Donkey og ud med Jon Dahl. Okay, tak for rådet, Mamun.